You're so beautiful. It feels so good. I cannot believe it's real. I got it all, yo, I got it all. Give me the best of you, and I wanna give you the best of me. I know that the two of us together, we are meant to be. Vi styrer for meget af hvad der kommer ud af sådan nogle forhandlinger, eller hvad? Jeg tror måske ikke så meget, at det var det. Jeg tror mere, at hvis ikke man skulle have siddet hele natten, så var der simpelthen ikke tid nok til at forhandle på plads i de detaljer. De første mange timer, de første 4 timer, tror jeg faktisk, det var, dem brugte man Jacob, ikke på. Jeg kommer til klokken 9. Det er udfrit, at vi er om lige om lidt. Så hvis ikke du har fundet på det nu, Jacob, så har vi lige et par minutter. Tak. Du lytter til Nova. Lyd med i dag. I menu holder vi om med. Nu skal jeg spille det lille klip, jeg fik larmet lidt for før. Det er noget, jeg ved, jeg kommer til at få lidt gås ud, når jeg hører det igen. Ja, det gør jeg også. Det var et sindssygt øjeblik. Lad os tage det. Så kommer spurten her, det er Matteo Trentin, der starter den. Det er Matteo Trentin, der er på vej med... Über DAB Plus kann ich auch bei Tropo in Hamburg dänische Sender empfangen. Hvis tyskerne var blevet virkelig vrede, så kan man ikke... Und das über DAB Plus. Faktisk allerede taget springet. Rektor Annette Hesbæk Jørgensen, hun siger, at de prøver at give eleverne noget andet at samles om i pauserne, og derfor så har de prøvet at tennisbord af i gården og sat det ud til eleverne. At rygerne helst ikke skal inspirere andre til at starte. Det synes jeg er den bedste del af det, faktisk, at nye første gear, der kommer ind. Vær her nu på B6 Beat. Det er bare sådan et behageligt sted at være. Med Mads Axelsen. Her hos mig... få depressioner eller krisereaktioner på grund af deres abort. En af dem, det er Nanna Lund Jensen, og hun efterlyser nu mere edet. Vi får i dag en dejlig sommerdag. Tørt og solrigt bliver det. Temperaturerne vil ligge mellem 23 og 28 grader, lokalt måske op til 30 grader. Og så en let til frisk vind fra øst og sydøst ved kysterne, stedvis op til en frisk vind. Det var nyhederne her fra det sønderjyske, Lester Louise Lind Jensen. Jeg gik en tur, vaklede lidt rundt. In the middle of the day. Pillow. You're still asleep. Og vil du vide hvad? Oh. I'm so proud that I lie right beside you.